I alle hjem, der har vi et HPFI eller HFI-relæ siddende, også kaldet fejlstrømsafbryder. Det er meget vigtigt, at man får testet den minimum 2 gange om året, fordi at det er der for at beskytte jer. Det gør man ved at trykke på en testknap, der sidder på, og som vi kan se, så virker den her ikke rigtigt. Det kan der være flere årsager til, enten er der ikke strøm ind i installationen, eller det er simpelthen groet fast ind i mekanikken i selve relæet her. Og det er ikke så godt, for det er der for at beskytte jer, så ikke I bliver slået ihjel, hvis I kommer til at røre noget strøm, som I ikke skal røre ved. Her har vi så et HPFI-relæ, en nyere model, og til forskel fra det gamle, som er et HFI-relæ, der er det her tilpasset de nye installationer, hvor vi har fået meget mere elektronik og så videre ind, efter de gamle er blevet lavet selvfølgelig. HPFI-relæet skal selvfølgelig også testes, minimum 2 gange om året, ved at trykke på testknappen, og så ryger strømmen. Nu ved vi, at relæet det virker. Skulle det ikke virke, så kunne I jo med fordel ringe til os, så vi kan finde ud af at få skiftet det for jer.